Third. Perfekt start på den her anden semifinale. 3 kvinder videre til finalen. Ingen på tid. Både Femke Boll og Holmes rigtig godt afsted. Ind og erobrer frontpositionen her. Og det bliver vel Boll, der kommer først ind over de 200 meter. Og så hård kamp om tredjepladsen. Nielsen og Jæger side om side på tredjepladsen. Det bliver nordmanden, der kommer lige foran i første omgang. Og de har faktisk god kontakt op til Holmes og Boll. Feltet godt samlet stadigvæk herude på sidste omgang. Men Femke Boll har styr på det, og det tror jeg altså også, at Jæger har. Så kommer Maja Nielsen til sidst. Det bliver Boll, det bliver Holmes, og så bliver det vel britisk eller hvad? Det gør det, tror jeg. Jeg tror lige, hun klarer det. Og Jæger styrter ind over målstregen.